Hej kære mennesker, nu har jeg igen et af de der øjeblikke, hvor jeg ville ønske, at I var her sammen med mig. Prøv lige at se, hvor smukt her er. Jeg er trampet ud i dyrehavens smukke, smukke natur. Og tænkte jeg på. Jeg tænkte egentlig ikke rigtigt, jeg sad bare sådan og var til. Og så lige pludselig så gik det op for mig, at kvaliteten af ens liv afhænger af, hvilke valg man træffer. Og det er der selvfølgelig ikke så meget nyt i. Men kender I det, når det sådan ligesom går op for en? Sådan på celleniveau. Fordi egentlig så var jeg på vej hjem for at sætte mig ved min computer og gøre de ting, jeg skulle. Og så kom jeg til at kigge på træerne, mens jeg kørte. Og så kom jeg i tanke om, at sidste forår, der var jeg fuldstændig flad. Så der nåede jeg slet ikke at opfatte, det blev forår. Og året før det, der arbejdede jeg så meget. Der opfattede jeg heller ikke, at det var forår. Og så kan jeg huske, begge år tænkte jeg ved mig selv, næste år må jeg simpelthen huske at nyde foråret. Og det var det, der gjorde, at jeg kørte herud i dag. Og så kom det pludselig op i mig, at når Omar og jeg, vi holder slipslikket foredragene, så plejer jeg altid at afslutte foredraget med at sige, at for mit vedkommende, så må I alle folk spise alt, hvad der passer dem. Jeg er sgu egentlig ligeglad. Det, der bare er vigtigt for mig, det er, at folk vælger. Så at når man vælger at kaste Haribo-mix ind i munden, altså har man valgt det, velvidende, hvad det er, der er i Haribo-mixen. I stedet for bare at sige, at det smager godt, så lukker jeg bare øjnene for, hvad der er i. Det kan man selvfølgelig også vælge at gøre, men for mig har det bare aldrig rigtig gået godt, det der med at sige, nå, men nu, bare fordi det føles godt lige nu, så ignorerer jeg bare, hvad det i virkeligheden er. Og det er rigtig svært at gøre, fordi det kræver, at man er vågen. Og så det næste, jeg kom til at tænke på, det var forskellen på spiritualitet og religion. Og så det har jeg aldrig rigtig kunne finde et fornuftigt svar på, eller et svar, jeg i hvert fald kunne forlige sig med. Og så kan du pludselig op for mig nu her, mens jeg sidder her, at hvis man kalder sig selv sådan åben, eller spirituel, søgende, eller bevidst, eller hvad man nu, det er altså sådan kvalmende udtryk, men jeg forstår, hvad jeg mener, så handler det dybest set om, at man er vågen. Fordi religion kan man sagtens være religiøs og snork sove. Det er faktisk rigtig nemt at gøre, fordi i mange religiøse retninger, der er der sådan nogle dogmer og nogle ting, man skal gøre, så kommer man i helvede eller undgår. Så kommer man i helvede eller himlen eller undgår, eller hvad det nu er. Men som sådan spirituelt bevidst menneske, så handler det dybest set bare om, at man holder sig vågen, så man kan træffe de bedste valg for sig selv, fordi at man er fri. Og så er det interessante spørgsmål, hvordan træffer man så de bedste valg for sig selv? Det er blandt andet ved at lade mig falde i søvn. For jeg kunne egentlig godt i bilen der have valgt at lukke af for den der minde om, jeg havde for de to sidste år, at jeg ville opleve foråret. Så jeg kunne sagtens bare have kørt hjem. Men det gjorde jeg ikke, fordi jeg holdt mig vågen. Og sådan handler det om i tilværelsen generelt, tror jeg. At lade være med at falde i søvn. Og lade være med at lade stå til, medmindre man har valgt, nu lader jeg bare stå til. Fordi det er også fint nok, så længe det er et valg. Fordi så kan man også vælge at holde op på et tidspunkt. Og hvis jeg kunne ønske noget for mig selv og jer, så var det egentlig, at vi hjalp hinanden med at vedblive at være vågne. Og nogle gange, så er det simpelthen bare for hårdt at være vågen, fordi så er det for hårdt at blive konfronteret med det, som man ser på, hvis man holder øjnene åbne. Og så er det vigtigt at give sig selv en pause. Det er blandt andet derfor, jeg lavede Karma-klubben. Så kan folk få en pause, så kan I komme ud og danse. Og så når man kommer ud fra det der dansegulv, så kan man se på tingene anderledes. Og når man sætter sig herud i skoven. Nu har jeg lige siddet og kigget på en and. Desværre gik den, da jeg satte mig her. Men den sad også bare og kiggede ud på vandet. Og så tænkte jeg, måske skulle man bare være nogle gange lidt som en and. Men jeg tænkte, der kom den så. Se, der var den der. Kan I se den? Det håber jeg, I kan. Kan I se den der? Der kom anden. Haha, den kom tilbage. Se, at man simpelthen bare er lidt som en and. Og så sætter man sig et øjeblik og nyder udsigten, uden at forholde sig til en hel masse ting, og uden at skulle gøre en hel masse og tænke en hel masse, men bare sådan er. Og så giver sig selv lov til at gå i dvale et øjeblik. For når man går i dvale, så genererer man noget ny kraft og noget ny energi. Og måske vil verden se anderledes ud, hvis alle tog en middagslur, eller alle gik i dvale en lille smule. Ikke gik i dvale foran fjernsynet, men gik i dvale sådan et sted som her, hvor man kan mærke den kraft, som sørger for, at hele jorden fungerer, som sørger for, at uanset hvor hård vinteren har været, så bliver det altid forår.
det er godt at gå i dvale i den fornemmelse. Så det vil jeg gøre, og så vil jeg sende en stor knus til alle sammen, og håbe, at I får en rigtig, rigtig god uge.